Bueno. Nu skal jeg så tænke, er der et eller andet, jeg kan flytte rundt på, ligesom sidst? Står... Wait here. Let's see where this goes. Det kan vi, ja. Oh crap. What the hell? Oh, this place is bad. Sker der lidt for dem, mand? Det er ikke et sted, man har lyst til at være, det her. Er det Tommy? Min ven, eller ikke min ven, min bror, der eller hvad, der går fuldkommen amok. Åh, hvad skis med, ikke? What's that all about? Get on. We're coming to the hotel. Op med dig. Okay. Sådan der. Kan jeg ikke også bare gøre det samme? Nej. Set up that plank like they did. Kan jeg hoppe op der? Hvordan fien skal jeg så komme op? All right. Now you just need to find a way up. Skal jeg så tage ind igennem et eller andet vindue her, eller... Hvordan? Gennem en der, måske? Der er en dør der. Med et rødt kryds på. There you go. Der er et par ting her, vi i hvert fald godt kunne bruge. Way! Mors brev. Hvad fjerne er det? Min søn, min lille dreng. Jeg begravede ham i dag. Havde han gjort noget, deltaget i en demonstration, og nu kalder de ham forræder. Fint, jeg skal vise dem, hvad en forræder gør. Jeg har sluttet mig til dem oprørende. Umorerende, eller urumagerne, det gav mig et våben, noget ammunition og en mission. Jeg overlever ikke det her, men det gør de heller ikke. Hvor mange fædre møder som mig er der derude? Det er et spørgsmål om tid, inden byen falder. Lad os fjerne den første mursten. Eva. Så med den kind of thinking, no one wins. Hey. Pile, pile, pile over det hele. Nå, men jeg tror, at jeg skulle herind for... Jeg har spillet en kniv på det. Hej, hej. Ingen idé om, hvad jeg skal, altså. Hej, hej. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hjælp mig dog, mand. Hjælper heller ikke noget.
Kan jeg gå igennem her? Ind på den anden side. Ja, så kan det lige pludselig passe. Det er bare det klamme vand, det her, mand. Nå, jamen, skal vi prøve at klare den her med, Do you think those hunters are gone? We're about to find out. Med Boo. Whoa! That sounds like a spaceship. It's clear, Ellie. Come on down. Det er Robson. You ever stayed at a place like this? Before? I don't want to shit on you. Før det blev til lort. No, this is too rich for my blood. It's too high. Let's see what we can find. Har vi mund en sti i sted? Stilas kunne også bruges. Hey. Han er ikke helt dum, ham manden her, hva'? Floor M. Okay. Watch your step. Hvad er et hul med det hele? Lift. I got on the floor to check, man. Check for what? I ain't seen a clicker in weeks. That's because we're thorough. We're gonna keep being thorough. Let's wrap this up, right? Alright, whatever. Jeez. Fik jeg ham, eller hvad? Ja, marker. Crap. Så, nu får du skis med ballademarker. Væk med fjeset. Crap. Kække. Jeg ved ikke, at jeg har...
Okay. Godt, er vi klar til at gå ind? Ah, crap. Han kom bagfra. Nej, nej, nej. Tak for noget ammo. Ej, come on. Come on. Sådan der. Come on. Var det det? Gider snart ikke, jeg mere gider jeg ikke. Og fik lige en first aid. Halleluja. Lige hvad jeg har brug for. Okay. Dum. Smiley face, yay! Der er jo heller ikke nogen. Og med ingen... Ah, prøv at se her.